Det er en udstilling af dette års afgangselever fra Kunstakademiets Designskole, det vi kort fortalt kalder KADK, som hvert år, trods sin placering langt ude i Østersøen i den lille by Nexø på Bornholm, ikke desto mindre formår at tiltrække unge keramikstuderende fra hele verden. Siden vi åbnede det her museum, eller genåbnede det i 2015, er det nu efterhånden blevet en tilbagevendende, men spændende og meget vigtig tradition her på Klage, også at præsentere de nyuddannede elever fra Keramikskolen på Bornholm. Hver årgang indtil da. Spændende, fordi vi her får mulighed for at snuse til de helt nye talenter og tendenser inden for samtidskeramikken. Og vigtigt, fordi vi på den måde kan fornemme, hvor den næste generation af unge keramikere bevæger sig henad. I år repræsenterer denne generation i alt 8 dimittender fra Keramikskolen på Bornholm, fortrinsvis fra Danmark i år, men der er også repræsentanter fra Rumænien og Sverige på denne årgang, ikke? Jo. Så jeg vil sådan set i den her sammenhæng ikke mindst sige hjertelig velkommen og en særlig velkomst til jer, de studerende, og et stort tillykke med både afslutningen af jeres uddannelse og ikke mindst åbning af denne udstilling, som har sin titel Elements. En udstilling, som først er blevet vist på Bornholms Kunstmuseum, nu præsenteres her på Klage frem til den 7. januar, og sidenhen vil blive vist, den turnerer nemlig videre til Galleri Claus C. i Store Kongensgade i København. Og som det fremgår af udstillingens titlen Elements, så har årgang 2017 tematisk set i år valgt at fokusere netop på det her med materialet, på stoffet, ja selve substansen, som et grundelement i enhver skabelsesproces. Og det gør de ved netop at afsøge og fremhæve det levende råstof, leret, lerets sanselighed i alsidighed i de her værker. Vi er jo på Bornholm de eneste i Danmark, der underviser i kunsthåndværk. Det hedder programmet for kunsthåndværk, glas og keramik, så det er, har vi ene ret på at gøre. Og det jeg bare vil sige lidt om, det er det blik, jeg personligt har på kunsthåndværk, altså ordet som sådan. Fordi jeg går ikke så meget op i det med kasser, design eller kunst eller kunsthåndværk. Det er mere det, der er bagved ideen, der ligger bagved tingene, jeg interesserer mig for. Jeg synes, det er en svær diskussion at tage, hvor tingene placerer sig. Jeg mener, at den enkelte udøver kan placere sig, hvor hun eller han vil. Altså, hvad det enkelte projekt, hvor det er tænkt til, hvilken bruger det er tænkt til, og hvor det kan bo. Men selve ordet kunsthåndværk er jo spændende, fordi det indeholder håndværk, og det indeholder kunst. Og et af mine store idoler er Grayson Perry. Jeg ved ikke, om I kender ham, men han er en fantastisk keramiker fra England, og han siger noget om det her, som jeg er meget enig i. Han siger, at håndværk er noget, man kan lære ved at se nogen, der gør det, og så gør det efterfølgende. Altså den her gammeldags mesterlærer, at man ser på nogen, som er dygtige og gentager det, de gør, og man kan faktisk blive lige så dygtige som dem ved at øve sig. Det ligger der i håndværk, sådan kort fortalt. Kunst på den anden side. Man kan ikke lære kunst ved at se på en kunstner. Man kan ikke lære at blive kunstner ved at iagttage og gøre det samme som en kunstner. Kunstner er noget, som man har. Det er en idé, det er en intention, det er en plan, man har for, hvad man gerne vil med sine ting. Så derfor er kunstner og håndværk sat sammen i kunsthåndværker en kompleks størrelse, fordi det kræver både, at den studerende er rigtig dygtig til håndværket, og samtidig har en idé med det, vedkommende vil gøre. Så det er det, jeg lægger i ordet kunsthåndværker i dens allerfineste version. Da jeg var lille, meget lille, der kan jeg huske, at jeg var med min far ude i haven, og jeg elskede, når han kunne grave sådan en klump jord op af jorden, som var rimelig lerholdig. Og jeg kunne få lov til at sidde ude med min lillebror i haven og forme små skåle og krukker, og mor tog mine tørre, og jeg malede dem med vandfarve, og de stod på en hylde. Det var måske egentlig lidt der, det startede. I hvert fald så har jeg altid været meget opmærksom omkring brugen af mine hænder og har været meget taktil og har også haft en stor opbakning hjemmefra i forhold til at komme ud og være en del af de her små kunstskoler og få lov til at tegne og male og
var meget kreativ og sanselig på den måde. Så tog jeg til Engelsholm Højskole, som har leveret mange af de studerende, der kommer på Bornholm. Og der gik jeg i 4 måneder og lavede mit portfolio og søgte ind på Bornholm og var til optagelsessamtale, som for mig var et meget positivt minde. Jeg hvilede rigtig meget i de 2 dage, jeg var derovre. Og det gav mening for mig. Så meget mening, så inden jeg havde fået et ja, så havde jeg nøglen til en lejlighed på Bornholm. I løbet af mine 3 år føler jeg, at der er sket en ekstrem udvikling. Jeg har også fået det at vide. Jeg gik fra måske at være meget låst i de designteknikker, vi arbejdede med. Jeg var ikke så god til selv at tænke kreativ og blive skubbet derud på kanten, hvor der virkelig skete en forandring i mit udtryk. Indtil vi havde vores næst sidste projekt, hvor jeg lavede et autonom kunstobjekt, hvor jeg arbejdede med en par fraser over kaffebordet, og var meget frustreret over, at der ikke var nogen regler for mig, og der ikke var nogen rammer, og jeg selv skulle skabe mine egne rammer og mine egne regler. Og det her projekt, det gav mig ligesom en bevidsthed om, hvorhen jeg ligger i det her fag. Og jeg ser mig selv som værende kunsthåndværker, hvor jeg måske er mere håndværker end kunstner. Dermed ikke sagt, at jeg ikke ser mig selv som kunstner, fordi det gør jeg i et andet perspektiv end i at lave kunst, men måske mere i brugen af mine farver og i min interesse for glasur og min interesse for at skabe det, som for mig er vigtigt. Og det er blandt andet, hvad mine tallerkener også repræsenterer, at det for mig er vigtigt, at man kan bruge de produkter, jeg laver. Det er for vigtigt for mig at fortælle en historie. Det er vigtigt for mig, at historien omkring mit værk eller mit objekt er fuldendt. Det vil sige, at det materiale, som jeg har lavet af, det ler, jeg har lavet af, er lige så synlig i taktiliteten eller i overfladen, som den glasur, jeg har valgt at påføre, for at den er funktionel i sin funktion. Så derfor har jeg ikke valgt at glasere den over det hele, men jeg har brugt en stentøj, som sindrer, når den bliver brændt til 1260. Det vil sige, at den lukker overfladen i leret, så den egentlig er lige så stærk som en glasur. Det, I ser her, det er, at den rå ler, som jeg talte om tidligere i min tale, den fremstår her som en taktil overflade. Det vil sige, at den er en lille smule oprør. Men det skal man ikke tage fejl af, fordi leren den har lukket overfladen, og den er blevet brændt på de høje temperaturer, vi brænder. Så har jeg glaseret dem indvendigt, fordi det at spise en tallerken er jo alt andet lige mest lækker, når ikke der er noget, der hænger fast, og når ikke det lyder mærkeligt, når man bruger sit bestik i tallerkenen. Ja. Du er jo færdig som kunstner. Hvad er fremtidsudsigterne? Jamen, det er jo altid et spørgsmål, som man svarer på, og så tænker man, giv vide, hvad folk tænker. Kan hun virkelig det, eller tror hun bare, hun kan det? Men sådan som det er lige nu, min tidlige underviser, hun fortalte, at de lukker kandidaten. Men jeg har været meget heldig at få lov til at få en af de sidste kandidatpladser i år. Så de næste 2 år, der vil jeg tage kandidaten. Og så vil jeg rigtig gerne være selvstændig og åbne mit eget værksted og sælge mit keramik. Der har indtil videre været stor interesse for det, jeg laver, så det er jeg jo rigtig glad for. Det vil sige, at der er en ret interesse for keramisk kunst, som man kan. Ja, det er der. Ja. Man kan sige, der er også en voksen interesse for brugskunsten og tallerkenerne, og jeg tror også, det kommer i kraft af, at så mange restauranter begynder at bruge håndlavet keramik. Og jeg tror, det er en sådan udvikling, man ser, at man hjemme i køkkenerne gerne vil efterligne det, man kan opnå ved at gå på restaurant, at det er serveret i noget, der er håndlavet. Så på den måde tror jeg, at det er noget, vi vil se mere af i fremtiden. Og det er det allerede på Bornholm, noget man ser mere og mere af, at keramikere kan leve af at lave tallerkener og brugskunst.